væk, Ryan, som er gået kold alt for tidligt, fordi han er en barnerøv. Nu skal vi over væk ham. Det her, det bliver rigtig, rigtig, rigtig sjovt. Kære Ryan, kære Ryan, Kære Ryan, kære Ryan, sover du, sover du, hører du af klokken, hører du af klokken, bim bam bum, bim bam bum, kære Ryan, kære Ryan, sover du, sover du, hører du af klokken, hører du af klokken, bim bam bum, bim bam bum. Og det, jeg egentlig vil sige med det her, det er sådan lidt ligesom mig, som tak for en dejlig uge i Ryans selskab. Og så går vi igen. Farveler. Hej, hej, Ryan. Så må du sove rigtig godt, ikke også? Vi elsker dig rigtig meget. Hvorfor? Hvorfor var den ikke fik den her til sidst?